Ja. Okay, Matt. Bare ned. Ja. Kæft, har du ikke nosser, mand? Nej. Har du ikke nosser? Jeg skulle da ikke langt. Vi har fundet stil. Ja. Cirka for at analysere, hvor langt vi har tåget. Cirka nede i vandhøjden. Er det cirka derfra den højde, vi har bestedet? Hvad har vi så fortjent nu?